en løve. Anders. Jeg tager Louise. Den kan rejse. Hvad er Karl henne? Hvad siger du, skat? Hvor er Karl henne? Hvor er Karl henne? Jamen, han er hjemme ved Karls mor. Dorte. Ja, mor kender 2, der hedder Dorte. Hun har arke på. Har mor jakke på? Hun kan bil. Mor kører bil, det er rigtigt. Hun lukkede døren i bilen. Ja, hun har lukket døren i bilen, det har hun helt sikkert. Hun kan binde sammen. Man kan binde sammen. Der vil du gerne spise. Man kan binde sammen. Ej, Sille spiste den. Den på tallerkenen. Og jeg prikker den der. Jeg prikker den der. Prikker du til den? Og prikker den der. Er der god mad, far har lavet til dig? Jeg gør bare. Nogle grønne vande. Nogle grønne vande. Find nogle koldt vand. Du har fået noget koldt vand, det er rigtigt. Og ikke prikke bordet, skat. Er du færdig med at spise? Der mærker. Ja, der er mærker, skat. Det kommer, når man prikker af bordet. Er du færdig med at spise? Nej, Nej, okay. jeg spiser den lige. Okay. 2 sekunder, okay. Jeg er 2 år. Jamen, du er 2 år. Jeg er fødselsdag. Ej, du har ikke fødselsdag i dag. Du har fødselsdag til næste jul. Hvad skal der børnehave? Ja, så skal du i børnehave. Det er rigtigt. Når du bliver 3 år, skal du i børnehave. Her kommer du går børnehave. Oscar, han går i børnehave. Og mor går børnehave. Skal mor gå i børnehave? Ja. Okay, det lyder hyggeligt. Hun skal lave sin børnehave. Jeg prikker i den bare. Vil du prikke i den? Jeg prikker i den. Den er gået i stykker. Er det gået i stykker? Jamen, det er fordi, du har prikket i den. Har du set, at de her små bønner i, det smager godt? Det er kedeligt. Er det kedeligt? Hvad der på? Jamen, det er de der små bønner, de smager rigtig godt. Hvad der ikke var. Jamen, det er det mad, du ikke har spist. Prøv, skat. Gør det op på tallerkenen. Læg den op på tallerkenen. Sådan der, det var godt. Det går i stykker. Ja, det går i stykker. Hvad er der inde i?
nu. Pas. Oder Kalib.